Henrik, I vinder ret overbevisende i dag over Helsingør, vinder 2-0, og på den måde blev der også sat punktum for din periode her i klubben foreløbig i hvert fald. Kan du prøve at beskrive, hvad der er sket med holdet, og hvilken oplevelse du har haft de sidste 2 måneder, eller hvad vi skal kalde det? Jamen, det har været en fantastisk oplevelse. Det har været en fantastisk rejse i de her 5 uger. At komme til et hold, som har fået 3 point i 10 kampe, så er der altid masser af frygt. Man bliver lidt bange, er man god nok, kan vi rykke op? Der kommer en masse spørgsmål, og jeg må sige, de tog fantastisk imod mig, og den frygt, der var i den, fik vi relativt hurtigt vendt. Og den første rejse, det hed Silkeborg, hvor vi spillede en rigtig, rigtig god kamp, og vi fik et andet udtryk, og hvor vi slet ikke kom i den fase, hvor vi egentlig havde angst, eller hvor vi havde frygt. Og så kommer vi til Næstved, og vi spiller her generelt en god kamp, men i anden halvleg falder vi lidt tilbage i frygten og kommer til at stå, men vi redder den hjem og vinder 1-0. Og den næste gave, eller den næste oplevelse, det var Lyngby, og den frygt, vi havde i Næstved, den blev vendt til, at vi turde gå højt mod Lyngby, og turde være selv hele vejen igennem, også i de faser, hvor det ikke var rart at være. Så drengene viste et sindssygt mod Lyngby, og der tror jeg, de fik aha-oplevelsen, vi kan godt være med, og det er godt betale sig at være sig selv, når man spiller fodbold. Og hvad var det næste? Nu magtede vi det at være i en periode af en kamp, hvor det ikke var rart, uden det fik negativ indflydelse på os. Det næste var, at vi skulle bagud. Så møder vi Roskilde. Vi kommer foran 1-0. Vi kommer bagud 2-1. Men vi beholder roen og vinder 3-2. Og hvad så det næste, der egentlig skulle ske for at teste miljøet? Det var at få et nederlag. Og det kom mod HB Køge, hvor vi spiller en god kamp, men bliver 10 mand efter 60 minutter og taber 1-0. Så den ultimative test, det var egentlig, at man skulle spille den sidste kamp. Vi har tabt den sidste. Og det, som vi har snakket om, det der med at ikke svigte sig selv og ikke lægge ens egen præstation ud i andres hænder. Og der synes jeg bare, at drengene, at de viser på bedste vis i dag, at de turde være sig selv hele vejen igennem, også efter et nederlag, også i sidste kamp, og leverede en fantastisk præstation. Vi spiller en super første halvleg, og vi har lidt udfordringer i starten af anden, men vi bliver i det. Vi kan være i det, selvom det ikke er rart, og så vinder vi fortjent kampen. Så samlet har det været en fantastisk rejse, hvor jeg har lært rigtig meget om mig selv, ikke kun at tage udgangspunkt i en spillestil, men faktisk tage udgangspunkt i nogle mennesker, og så integrere de vigtigste ting fra en spillestil. Jeg har fået meget med om at arbejde med et team, for jeg kunne deltage i alle træningerne. Jeg kunne være i halvleg, jeg kunne også være før kampen, men jeg kunne ikke stå på sidelinjen. Så det med at skulle få andre til at vokse, det har været en sindssyg rejse. Og så synes jeg bare, at Vendsyssel-projektet, det er et vildt spændende projekt, og jeg tror, at der venter en rigtig, rigtig spændende sæson for truppen. Den er rigtig spændende, og nu bliver der lidt udskiftning. Jamen, jeg tror, det bliver et super spændende projekt. Det er et super spændende projekt, men jeg tror, det bliver endnu mere spændende i fremtiden. Ja, for du har jo unægteligt haft en rolle lidt i skyggen, men ikke desto mindre i hvert fald spørger du Krø, og spørger du spillerne, spørger du resten af staben en afgørende rolle i det her. Nu forlader du så til det, der ligner et spændende job i Tyskland osv. Prøv lige en gang til at uddybe, hvad du ser i det her projekt i Vendsyssel og de næste 2-3 år, hvor du helt sikkert med en eller anden form for spænding vil holde øje med, hvad der foregår. Jamen, mit argument for at sige ja, det var, at jeg synes, det var et spændende projekt, og der er nogle sindssygt dejlige mennesker deroppe. Og det er jeg blevet 100% bekræftet i. Jeg synes, der er en spændende organisation, og der er en rigtig, rigtig spændende trup. Og jeg tror, at Vendsyssel kan blive et sted i fremtiden, hvor der kommer lidt yngre spillere til, hvor man selv kan udvikle, og hvor man også begynder at sælge spillere. Og så tror jeg, at Vendsyssel-projektet, at det bliver et projekt, hvor man kommer med helt i toppen af første division allerede fra næste sæson. Og jeg kan ikke se nogen grund til, hvorfor man ikke skulle kunne rykke op i næste sæson. For de her drenge, de vil det, og de tør at være sig selv, og de tør at gøre det med hinanden. Ikke at gøre det med hinanden, men de tør at hjælpe hinanden, også når vinden blæser lidt, så der er sindssygt potentiale i det. Vi lukker der, og så tror jeg godt, jeg på vegne af dem, der står bag det her, eller er med i det, i hvert fald kan sige tak for den her gang. Ja, det er en fantastisk rejse. Tak.